Så har jeg vundet det fly. Klokken er 10.20. Eller 10.25. Så jeg fik uploadet til video. Og lavet en ekstra John Winter på bedre tider. Det er mandag i dag, nu solen kommer, nu fryser jeg først, og så har jeg det varmt, så det er hele tiden, det er kule for varme hele tiden. Så har jeg lavet en ekstra en, det er op der igen, jeg skal betale. 2.000 om måneden på den der åndssvagt de næste 4 måneder. Det er så mange dage her, det er 4 måneder er jo 120 dage. Det er så mange dage her. Ordentlige klump dage her. Og så har jeg så købt 1.300 på kredit. På noget nyt kredit, jeg har lavet. Og kaskrediten lukker, så jeg har ikke nogen opsparing. Jeg har ikke nogen penge i banken. Kaskrediten lukker og alt muligt. Så jeg løber tør for cola, fordi jeg må gemme cola til næste weekend. Så når jeg ikke skal ned, køber ikke mere på min kaskredit. Før næste måned, så står cola der til næste weekend og næste weekend. Der er lidt flasker der, men lad os gemme den. Så det er møg, ved du, jeg kommer tanke om. Jeg har jo simpelthen 300 kroner i min punk. Det er simpelthen klemt. Jeg har penge, men lad os bare gemme dem. Det er glemt, det er godt nok. Fordi, lad os gemme dem til juli. Så skal jeg, jeg kan ikke hæve, jo, du kan så hæve 200 mere eller sådan. Så kan du blive her, ikke? Jeg kan hæve 300 mere næste måned. Så jeg har lidt kontanter med på, hvis jeg skal ud og cykeltur og sådan. Nej, det er derfor, jeg gider cykle ind til København, fordi der er ikke nogen penge på mig der. Jeg gider ikke cykle, så cykler jeg ikke ind til København, hvis jeg ikke har 1.000 kroner på mig eller sådan. Hvis jeg vælter på min cykel, eller nej, når jeg skal have en taxa hjem. Så jeg gider ikke stå inde i København, hvis jeg får ud til ryggen, jeg kan komme hjem, ja. Så jeg har ikke nogen at ringe efter med bil og kommer og henter mig. Jeg er nødt til at tænke på sådan nogle ting. Hvordan jeg kommer hjem igen også. Så der er langt for København, hvis man står inde i København. Og man har solgt i ryggen, man ikke dog nok kan gå. Det er sådan klokken, ja. Klokken er 10:30. Så jeg kan godt bruge nogle flere fly, men det er nogen, der skal være god kvalitet. Tænk på at putte en der, vi skal også have gang i, men jeg synes bare, at putte den der ind i Kolkata. Lige starte med at putte den ind der, synes jeg. Fra en level, det er Daily Kolkata, det er en level lige lufthavn. Ham der, er det med hans skrammel flyselskab, han har garanteret 40 fly, der flyver med dem der. Så det er sådan mere, nok mere sikker indkomst. Muligvis, jeg har ikke 100 afgange om ugen. Nu må lige putte det er lige at putte i min folder. Og det er sådan en gammeling. Det er sådan en, der er 25, men den er bedre end hans fly. Den er bedre, den er en generation mere ny. Det er en mere ny generation, plus har den 5 grønne. Den er sikkert også en smule billigere i brændstof på vedligeholdelse, men det er så ikke sikkert, at det betyder noget. Ikke hvis man er sådan en ekspertspiller, de ved jo hvordan. De ved det jo godt, det fly er ikke
det bedste. Derfor så spiller de også med de fly på en bestemt måde. Nej, de bruger nogle specielle settings til de der gamle fly, som, så de stadig kan bruge dem. De laver sådan nogle, jeg tror de laver sådan nogle discount fly. De laver sådan nogle super discount kabiner fly, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad de laver der. Men altså, det er ikke sådan på serveren, at det er bare de billigste. De billigste billetpriser er ikke det bedste. Altså, for det er ikke alle de der virtuelle passagerer, der bare gerne bare vil flyve billigst. Nogen vil gerne have noget kvalitet også. Jeg ved ikke, hvordan økonomien fungerer helt på serveren der. Skal vi lave en natafgang igen til Kolkata, og næste så, det bliver en dagring. Men det er som om priserne på min ruter lige pludselig sted. De er stedet til over 10.000. Så det er jo godt nok. Lad os bare komme i gang. Lige lave det. Så lige husk, der skal være 5-10 minutter imellem. Og hvor gerne det skal være 5 minutter imellem de der afgange, så ikke, hvis man nu skifter kabine ud, så det ikke overlapper. Så det er så 26. Så vi kan også bare give den 30. Og aktiver. Nej, ham der, han har siddet og puttet flere hundrede snart af de der gamle skrammefly overalt inde på alle mulige ruter i Indien. Så han skal altså ikke have lov til, han skal ikke have lov til at overtage hele indrigsflyvning i Indien med hans gamle, billige skrammefly. Så jeg har altså ikke, jeg har ikke 100 millioner. Problemet er penge, jeg har ikke 100 millioner til at lige lease 50, som jeg skulle gøre dem en af gangen. Jeg tager lige flere gange. Så hvis jeg får et nyt fly om dagen, det er så, eller et eller to om dagen, så bliver det jo mange. Så jeg skal også kunne følge med. Der er jeg er en ældre mand på 60, så jeg får stress af det her. Ej, jeg får stress af det her spil, fordi der er så mange ændringer hele tiden. Men eneste dag skal jo gerne kunne passe sig selv lidt nogle dage der. Gerne kunne passe sig selv mange dage og uger så. Ja, fordi når ruterne først er sat op, jamen, så putter jeg jo som pris nogenlunde den pris, som giver et lille overskud, så jeg kan ikke ændre prisen meget ned, fordi så skal jeg jo lukke ruten. Så. Så derfor det var bedre, hvis jeg nu havde 100 af de der airliner. Fordi så er der været 10, som gav lidt underskud. Ved du hvad, lad os bare tage de der tid der. Lad os bare tage den her 05, så sletter vi lige de to dage, så gør vi bare den anden ende. Fordi det er 100 gange hurtigere at lave flyplan på den her måde her. Det tog mig 2 timer i går at lave en flyplan fra Chennai til Hong Kong.
Så der kommer nok en dag. Der kommer nok et, nogle flere. Men altså, kan jeg ikke blive ved med at sætte alle samme fly ind på Calcutta, Bengaluru og sådan noget. Under 100 afgange. Jeg skal lige koncentrere mig om det her, fordi jeg er ikke vågen endnu. Så er der en ny fly der. Den er 132 i vedligeholdelsesprocent, så det er fint nok. Nej, jeg har jo dog nok 100 afgang fra Delhi, Calcutta. Jeg tror, der skal ikke flere ind. Tjener jeg lige nu. Jeg har 113, men han har 300 afgange eller sådan noget. Jeg har 113, så ham det non-smag, så han har 200 eller sådan noget. Han har 250 afgange. Han har 250 afgange her. Så han er over dobbelt. Han er over dobbelt så mange afgange som mig her. Og han bliver ved, han bliver ved med at sætte ind. Han bliver ved med, han har også det dansk åndssvagt skrammel indrigs. Han har lige siddet 56 af de her gamle skrammelfly. Plus nogle gamle Saabs til de små. Så de små lufthavn, det bliver svært at have prøvet. Det er næsten, du skulle putte prisen op 200% eller sådan noget. Det er svært til lige lidt med så få sæder, så det har jeg opgivet. De der level 1 og 2 lufthavn har jeg lukket ned. Selvom man putter prisen på 100% på de der level 1 og 2. Der er et par enkelte af de der level 2, som kunne give et lille overskud. Hvis man hæver prisen 150-100%. Så vi holder os til de der level 3. 3 af lufthavn. Men den her har jeg slet ikke nogen afgang til nu. Så jeg vil hellere vente. Vent til at have de der Embra. Så det er sådan med, at nu har jeg brugt mega mange millioner. Nej, der er de der. Der er de her til 600-800.000 og sådan noget. Jeg står lige og skal tage en masse millioner i morgen. Og jeg ved jo ikke, jeg synes vi venter, fordi der skal betale en masse penge i morgen. Så det er ikke noget, Lisa. Jeg har kun de der 6 millioner. Og i morgen skal betale 5,9 millioner og sådan. Så man kan kigge, om der er flere. Hold øje med, der kommer de der. Airbus billige der. Jeg går lige sådan en der til 300.000 mere. Så man ikke 1,5 million lige nu, fordi jeg skal tage. Jeg går lige sådan en til 300.000. Kan vi godt lige. Se, der er sådan en der, 6,9 år gammel, til 1,3 millioner kostbrugelser. Jeg skal lige tjekke min mobil.
Hvis jeg skal lige svare på noget, jeg skriver ikke så hurtigt, så jeg skal lige have tid. Jeg er gammel der. Og jeg så skriver sms, man skal tid til at ramme de der åndssvagt små knapper her. Nej, kom tanke om, jeg har 300 mit på nu hæve. Men lad de penge med, at jeg skal lige ordne nogle små ting. Jeg har en video. Jeg skal have noget drik og lidt hele tiden. En masse ting, jeg skal lave hele tiden. Så jeg gør det, jeg skal også have noget drik, fordi jeg er tørstig hele tiden. Jeg har en video, der skal offentliggøres. Jeg skal også suge lens, fordi tiden går. Og så skal jeg på toilet en gang imellem og sådan. Så lad os få den på min playlist også. Video nummer 1264. Sådan der. Og så skal jeg noget drik nu. Soldusk også. Den her jakke, jeg tror, skal have jakken af, for det er varmt lidt pludselig. Solen er kommet frem, så skal jeg have jakken af. Det er ikke at åbne døren, fordi der er nogle kraver, der sidder og skriger hele dagen derude. Så jeg er sådan en halvautist. Så jeg kan ikke tåle sådan nogle høje, irriterende lyde. Som sådan en gravko, der står og graver flere måneder. Så de ting lyder irriterer mig. Også nogle fugle, der sidder og skriger måger og sådan noget. Så nogle fugle, der sidder og skriger hele dagen. De gør det helt på klokken 3-4 om natten, starter med at sidde og skrige derude. Og der er sådan en flok sort, hvor de graver sådan en sort nu. Jeg tror, det hedder graver eller sådan. Ja, de skraber sådan op, de synger jo ikke, det er ikke sådan noget dejligt fuglesang. De sidder der og ligesom, de sidder og skriger, eller skraber der. Nu har vi æderkop der også. Jeg har ikke sidder en æderkop her. Så der er en masse ting, der skal, der sidder en her. Det er en æderkop, den der. Så skal vi fjerne den. Sådan en dankelbens æderkop, og nu skal jeg så flytte ind her. Jeg kan ikke bo her. Så jeg skal lige ud og lens på toilettet, så jeg lige stille kameraet her. Og jeg fik ikke drukket mit vand færdigt, jeg fik ikke drukket færdigt heller ikke.
så der er lige nogle små ting, jeg skal ordne, fordi jeg bor og lever alene, så der er masser af ting, jeg skal hele tiden. Jeg skal noget at spise, jeg skal toilet og drikke, og hele tiden er ting, der løber tør. Altså den her skal også tømmes. Nu rører jeg den ned her, jeg kunne lige så godt samle den op med det samme. Den kommer ikke lidt der, bliver munder. Så skal jeg ud med affald. Fik ikke brugt det færre. Vi skal også have noget at spise, fordi jeg ikke får noget at spise længe. Så vi kan lave leverpostejmad. Det gider jeg ikke spise til morgenmad, så vi laver lige sådan en knap sammen. Vi skal også lige vække en ost. Jeg holder så længst tid. Det er noget der 4. og 9. Den der holder så længst, åbner man selvfølgelig til sidst. Så er det den her dag. Altså jule, så den der, hvor holder så længst tid. Men altså, den så lang tid holder den, altså, jeg kan spise den i løbet af næste 10 dage. Så, men den skal åbne det, der holder kortest tid. Vi kan ikke drukke det færdigt heller, ikke? Så jeg bliver ikke færdig, jeg lige ordne noget med penge. Så skal vi bruge minut på det også. Så det overhovedet, jeg har ikke overskud, så river lige posen op, men bliver ikke tom ud, så stå og gør det nu, fordi jeg skal gerne videre. Putter lidt i min pose. Jeg har ikke fået noget at spise. Klokken 11, jeg har ikke fået noget at spise. Jeg er en ældre mand på 60 år. Så. Nej, de graver stadig der. Jeg kan høre, at de graver der. Bare lidt længere væk. Jeg fik lavet en ny flyplan. Det var det, der var vigtigt nu. Så må jeg så lige kigge mig til at kigge på alt det andet også. Hele tiden så. Jeg bruger det her til at lægge ovenpå på osten. Så laver vi sådan en klap sammen med. Hvor ikke ost og salt passer nok ikke så godt sammen. Jeg gør der lidt salt på mit puls. Sådan der, og så kan vi skære den over, så jeg bedre kan spise den. Sådan der, så vil vi fortsætte dagen. Jamen jeg er nødt til at overlade, at de små skal også gøre noget ved det her. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jeg tror, det er noget olie. Madolie fra, når jeg laver popcorn. Det der låg til mit popcorn, der ligger der, tror jeg, drøbe olie. Så jeg fik vasket fliserne, jeg skal også lige prøve at gøre det i dag. Lave en, der er også, de er helt brune ligesom her. Der er også noget brunt noget ligesom det der. Der er der stadig ikke blevet vasket, der er også noget brunt ligesom her. Lige prøve at få det vasket ned med en svamp og alt det der. Jeg er heller ikke kommet, der er også noget, der er jeg ikke kommet dernede nu.
Men det går fint, der er ikke noget lige skrubt af. Jeg gjorde den her rent. Jeg fik trømt hår og slam ned på den der. Fik skrabet lidt herop. Jeg tror, der kommer et nyt edderkopsspænd, jeg kan se lidt der. Jeg har problem med edderkopper. Der er boet nogle edderkopper dernede flere år. Sådan nogle store nogle. Jeg gemmer sig over indenunder her. Og hernede bor de dernede. Dernede bor de også. Så derfor hver gang jeg ser en edderkop, så tager jeg den. Så skal de spise færdig. Det er helt vildt tørt. Det er tørt, så jeg skal nok have noget vand bagefter også. Det er næsten ikke tykt, det der er simpelthen så tørt. Kigge bonus lige over noget nyt på min mobil. Hvis nu der er kort, der også vil